Hvad sker der? Hey alle sammen, det er Zuma. Jeg kommer snigende i dine ører som i Puma. Jeg går og drømmer om at lave nogle rim. Jeg går og drømmer om at stå på en scene. Jeg er ikke alene, jeg bor i KV 4200, I må forstå det. 10 år, hot ligesom chili. Jeg sætter ild i hele landet ligesom Gilly. Så tjent din mobil og din bluetooth. Skru op for mit rap ind på YouTube. Og sig det til alt dem du kender. Mine venner og familie er med mig. Jeg fortæller du skal lave dine lektier. Der mangler ingenting i mine tekster. Flere ord i mit hoved som i bogskab. Hey min ven, vi laver klogskab. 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 Vi laver klogskab.